Jeg får en reportage. Ja. Du må sige til kameraet. Jamen altså, det der er ved at ske i øjeblikket, det er, at vi er ude at køre i en såkaldt prioritetstaxa. Ja. Det hedder den jo fordi, at den her, det er en 435. Ja. Det betyder, at samtlige pladser skal optages af folk, der er mere end 35. Ja. Og er det noget med, at vi vinder en bonus, hvis vi får en fjerde mand op at køre? Jeg står lige af, unge mand. Nej, men det er noget med, at folk forsøger at stikke af stille og roligt, og det gør de tit, altså det sker tit. Jamen, jeg er ikke mere end 35. Centimeter høj, eller hvad? Lang. Lam. Jeg er cirka 35 cm lam. Ja, det er faktisk grader Celsius. Det kan man selv vælge på hvilken del af kroppen, hvor der er 35 cm lam. Du kan nok se her, der er kun 20. Ja. 20 ja. cm. Og de er lam i de samtlige 20 cm, eller hvad? Det er faktisk her, der er Celsius, man snakker om. Ja, her er der også 20, siger Pia. Ja. Ja. Det er faktisk grader Celsius, vi snakker om. Og der er, nu har vi så holdt her i cirka 30 sekunder. Og hvad har vi oplevet på de 30 sekunder? Ja, det er jo typisk taxameteret, det er fra 60 til 66. Og det var så omtrent dagens største oplevelse, det var, at inden for de første 30 sekunder af den her taxitur, så steg... her, der er varmt herinde. Den stod på hit. Den stod på 32 grader her. Spiller 23 hits i minuttet. Hvad er det? Vi stod der på... Man kan godt lige skrue